montage 135. Det var nummer 4 under på Skovbogård. Der gav noget af en opvisning her, selvom at Stat Carlino gjorde det bedste den kunne for at hænge. Godt nok løb stærkt, den her. Ja, det kan hun. Hvordan er det at sidde deroppe? Det er rigtig fedt. Ja, det må det da være. Sikke en fart, den skyder. Hun er rigtig fint. Stærk, der er fint, at komme til den på i opløbet. Det kunne jeg jo godt, men jeg var bare bange for, at hun ville galopere, så jeg holdt også lidt igen. Den løber sådan lidt på kanten af en galop ind imellem. Er det noget, du sådan redder den fra? Er det noget, du også ligesom arbejder med for, at den skal undgå? Altså, vi kan godt finde på at rumme det lidt. Jo, jeg vil selvfølgelig arbejde lidt med hende, men ja, hun er sund. Det var selvfølgelig stort at vinde i dag, men du har også lige været i Oslo og vinde. Hvor stort var det? Ja, det var også rigtig, rigtig stort. Det var kæmpe stort. Ja, det må man sige. Har det givet en masse snak efterfølgende? Ja, det var.